kun være et klap. Ja. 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 Jeg vil gerne tale lidt om livsløst og unaturlig træthed ud fra Martinus åndsvidenskab. Martinus er en dansk intuitiv forfatter, der har skrevet et værk på 10.000 sider, som han kaldte for Martinus åndsvidenskab. Senere kaldte han det også for Martinus kosmologi, det evige verdensbillede og det tredje testamente. Og når jeg har valgt det her med den unaturlige træthed, så er det jo netop fordi, at det er et meget stort problem i dag, at der er mange mennesker, der er udbrændte, deprimerede og trætte. Og der mener jeg så, at Martinus verdensbillede kan hjælpe med til at give mere livsløst og mere livskraft og mere livsmod. Og Martinus mener altså, at vores tanker har meget stor indflydelse på vores helbred og vores sundhed i det hele taget. Og tankerne, de er med til at opmagnetisere hele kroppen, således at har man negative tanker, vrede tanker, man har skuffelser, man er ærgerlig, man føler sig uretfærdigt behandlet, man er irriteret, så går det altså ud over sundheden. Men det første symptom, der kommer på det, det er altså faktisk en unaturlig træthed. Se, hvis man er meget træt af at arbejde, så er der en løsning på det. Det kan nemlig repareres med hvile og søvn. Men der er nogle mennesker, som måske ikke arbejder og er alligevel utroligt trætte. Og de hviler sig, og de ligger i sengen i 8, 10, 12, 14, 16 timer, og de er stadig meget trætte. Og det er fordi trætheden er ikke opstået af fysisk vej, men fordi at man har tænkt på en forkert måde. Og derfor bliver man så nødt til at lære at tænke på den rigtige måde, for at komme ud af denne unaturlige træthed. Og der gælder det altså om at forstå, at man ikke lider uskyldigt, at livet ikke er uretfærdigt. Og den mest almindelige tankefejl, den mest fremherskende fejltænkning, det består i, at man er blevet en martyr. Man er blevet et offer for omstændighederne. Man har ikke selv gjort noget forkert. De andre har behandlet mig uretfærdigt. Og så ser man så altså også, at andre mennesker er årsag til mine problemer. Så prøver man nogle gange på at rette. Man kan rette på sin ægtefælle, sin kollega, chefen og børn. Hold op med det og gør det og det. Og man opdager jo efterhånden, at man kan ikke rigtig ændre på andre mennesker. Man kan godt ændre på sig selv, men hvorfor i alverden skulle jeg ændre på mig selv? Jeg har jo ikke gjort noget forkert. Det er jo de andre hele tiden, der siger noget forkert. Og derved kommer man så i en håbløs situation. Man lider under, at de andre har gjort en fejl, og det kan ikke oprettes. Det kan også være, at man har været en tur på sygehuset og fået en fejlbehandling, og det er givet et eller andet livsvarigt handicap. Så tænker man jo også, jamen det er altså lægens skyld, at jeg nu har den her fejl. Og det kan man sige år efter år, og ti efter år, ti. Man kan blive ved med at sige, at det er lægens fejl, det er lægens skyld. Men det er altså en negativ tænkning, som aflader hele energisystemet i kroppen. Og derfor gælder det jo så om at komme ud af denne fejltænkning. Og der har Martinus altså lavet et evigt verdensbillede, et altomfattende verdensbillede, som forklarer, hvordan tingene hænger sammen, så at sige. Og i Martinus' åndsvidenskab, der er selve udviklingstanken altså meget vigtig. Og det er ligesom alfa og omega. Og det er jo rigtigt, som man siger inden for darwinismen, at der er tale om en gradvis udvikling. Og hovedhjørnestenen i Martinus' udviklingslære, det er altså, at hver gang man har gjort en erfaring, så har man udviklet sig. Hver gang man har haft en oplevelse, så har man udviklet sig. Hver gang man har trænet og øvet sig, så har man udviklet sig. Og det lyder jo meget logisk. Hvis man tager darwinismen, så kan man sige, at det er mutationer og de bedst egnede af overlevelse, der sikrer, at udviklingen går frem. Jeg har hørt, at der er et ASPM-gen, som muterer for hver 5.000 år, som giver mennesket en større hjerne. Så hvis man gerne vil være noget klogere, så må menneskene sidde og tælle tommeltot i 5.000 år og vente på, at denne mutation indtræder. Og alle de ting, man så ellers arbejder med, er jo sådan set mere eller mindre spildt. Men for Martinus er ingen oplevelse spildt set med udviklingens øjne. Alt har en mening, fordi Martinus arbejder med, at ud over den fysiske krop, så har vi også åndelige legemer, og vi har jo altså også et evighedslegeme. Og resultatet af vores træning og øvelse i form af talenter eller som talentkerner, de kan altså læres i dette evighedslegeme, og de vil så overleve den fysiske død. Og derfor er der altså ikke noget som helst i livet, der er meningsløst eller spildt. De franske eksistentialister, de mente jo, at livet var fuldstændig
ulogisk, uretfærdigt, at det var nærmest absurd, livet var et absurd teater. Og det har de jo ret i. Hvis man kun har et liv, så er det hele jo fuldstændig uretfærdigt. Men så havde de jo heldigvis det, at de kunne gøre et valg, de kunne vælge at tage ansvar for deres eget liv. Og så sagde de altså, det er godt nok tilfældigt, men nu bestemmer jeg mig for, at nu vil jeg tage ansvar, og nu vil jeg gøre sådan og sådan. Og det gav jo også en stor styrke. Men arbejder man med et evighedsperspektiv, så bliver det helt anderledes. Har man været rig i et liv, så kan man være, så kan man være fattig i det næste, men det er lidt sjovt at være fattig i et liv og blive rigere i det næste liv. Og har man været syg i et, kan man være rask. Når man har et evighedsperspektiv, så vil det hele gå op. Alle uretfærdigheder vil efterhånden blive udjævnet. Og noget af det mest fantastiske i Martinus' verdensbillede, det er jo altså, at han forklarer meningen med smerten og meningen med lidelsen. Man kan ligefrem sige, at han retfærdiggør lidelsen. Han forsvarer de såkaldte onde, fordi det har sådan en mening. Hver gang vi har følt en lidelse, så begynder vi at lide med andre, som efter er i den samme situation. Har man selv følt smerter, så kan man få medfølelse med andre. Man får altså humanitet og kærlighed takket være disse. Og man lærer også at sætte pris på ting. Har man været alene, sætter man pris på selskab. Har man været ulykkelig, er man glad for at blive lykkelig. Har man været fattig, er man glad for at blive rig. Så uden kontraster ville vi heller ikke kunne opleve noget. Som Martinus siger, smerten, lidelsen, problemerne, det giver mennesket den største gave, det kan få, og det er altså humanitet og næste kærlighed. Og rent udviklingsmæssigt set, så mener Martinus altså, at menneskene, der er på jorden i dag, de er midt imellem dyrerige og et kommende rigtigt menneskerige. Vi er halvt dyr og halvt menneske. Og Martinus var jo glad for symbolet over sfinksen, og Martinus har skrevet en introduktionsbog i omkring 1934, og den hed Logik, og der har så valgt at bruge et billede af sfinksen som illustration til sin bog, og det var netop fordi, at vi er halvt dyr og halvt menneske. Han siger, at vi er en såret flygtning imellem to riger. Dyrene, de handler meget instinktivt automatisk, og derfor klarer de sig rigtig godt i naturen. Men menneskene, de er jo begyndt at tænke, de er begyndt at handle reflekteret, og så begynder man at har endnu ikke udviklet sin tankeevne fuldt ud, og man har endnu ikke helt forladt de gamle instinkter. Martinus taler nemlig om, at for at lave sådan en mentale fængsler, altså negative tanker, så kræver det altså også en vis intelligensudvikling. Når en løve overfalder nogle antiloper, så bliver de jo meget forskrækket og løber væk. Men efter nogle minutter, når en antilope er dræbt, så lever de andre ganske roligt, de går videre. De kan ligesom ikke gøre sig bekymringer, og de kan ikke ærge sig over fortiden. Men menneskene kan nu tænke så meget, at de kan ærge sig over fortiden, og de kan bekymre sig om fremtiden. Og det giver så netop disse problemer. Martinus har skrevet en lille bog, som hedder Reinkarnationsprincippet, og den består af fire forskellige artikler. Og den ene af disse artikler hedder Den unaturlige træthed. Og den synes jeg er så inspirerende, og det er jo der, han peger på, at den største fejl, det er altså martyrtanker. Man føler sig uretfærdigt behandlet, man føler det er de andres skyld, og man kommer ikke ud af det. Og derfor skaber man så et mentalt fængsel. Man kan lave vaner på mange forskellige måder, og en vane, man kan få, det er at tænke på en bestemt måde, man får altså ganske bestemte tankemønstre, og så føler man sig hele tiden uretfærdigt behandlet. Og gør man det over årtier, måske over flere liv, så kan det faktisk udvikle sig til sindssygdom, og man kan altså komme til at få paranoia og lide af forfølgelsesvanvid, fordi at det er nogle tankemønstre, man har øvet op over længere tid. Martinus har tegnet nogle symboler. Han har vist et symbol, der hedder Vejen mod lyset. Og det er symbol nummer 4, hvor Martinus viser et udsnit af udviklingen. Og her længst til venstre, der ser vi mineralriget, som Martinus har symboliseret med den indigo farve. Og heroppe ser vi en rød stjerne, og det symboliserer begyndelsen af planteriget, og den røde farve symboliserer planteriget. Og heroppe har vi en orange stjerne, den symboliserer begyndelsen af dyreriget, som er symboliseret ved orange farve. Og det her, det er dyreriget i ren kultur, det er det egentlige dyrerige, som er den første halvdel. Men her har Martinus så lavet en lidt tykkere streg, og det er der, hvor abemennesket eller naturmennesket opstår. Og så er det altså vi jordmennesker, der er i den sidste halvdel af dyreriget. Og nu taler vi om sfinksvæsenet. Og det har jo netop denne placering her.
Denne orange stjerne symboliserer jordmenneskehedens nuværende udviklingstrin, og Martinus er også inde på, at jordkloden er et levende væsen, og den er altså også på udviklingstrin med os jordmennesker, fordi vi udgør jo jordens hjerne, vi så at sige hjerneceller i jordkloden. Og Martinus har også vist en lille stjerne her, og det er altså det religiøse princip. Det starter med, at dyret udstøder et angstskrig, og det religiøse princip udvikler sig frem til den her gule femtakkede stjerne, hvor vi har indgangen til det rigtige menneskerige, der er markeret med gul farve. Martinus mener, at udvikling er en ensrettet gade. Udvikling kan kun gå i én retning, og det er fremad og opad. Fordi hver gang man har gjort en erfaring, hver gang man har gjort en oplevelse, så har man udviklet sig. Og så er det jo ligegyldigt, om det er positive eller negative erfaringer. Det bliver alt sammen lagret. Ingen oplevelse går til spilde. Og Martinus har her vist, at alle levende væsener med den lille farve har et evigt jeg. Man har en evig væsenskerne, som gør, at man altid føler sig selv som centrum for oplevelserne, og man føler, at man altid er den samme. Og her har vi så også det, Martinus kalder for overbevidstheden, evighedslegeme, og det er der, alle vores evner, anlæg og talenter kan læres, sådan så at de erfaringer, vi har fået, kan overføres fra liv til liv. Og Martinus har i en lille kort artikel været inde på, at vejen ud af Martinus tanker, vejen ud af denne unaturlige træthed, det er, at man skal tage ansvar for sit eget liv. Og det var jo faktisk også det, de franske eksistentialister sagde, at man kan vælge at tage ansvar for sit eget liv. Og Martinus siger, at i det øjeblik, man kommer ind på, jeg er selv ansvarlig for min situation, jeg er selv årsag til min skæbne, så begynder livskraften og livslysten at strømme tilbage. Og går vi til naturvidenskaben, så har vi jo lært, at det fysiske stof er opbygget af partikler og tomrum. Og i den anledning har Martinus også tegnet et symbol, symbol nummer 45. Og dette symbol, det handler altså om, at han har tegnet en menneskekrop som et stjernesystem. Og det er et tankeeksperiment. Hvis man forstørrede den menneskelige krop op til en størrelse, der svarer til det synlige univers, så vil vi også se, at vores eget krop, vores egen krop, bestod af partikler og tomrum. Og Martinus siger, at det er rigtigt nok, at det er partikler og tomrum, i det man siger, at det er et fysisk tomrum. Men Martinus mener ikke, at det er et absolut tomrum. Han mener, at der er bevidsthed i tomrum. Så egentlig er det ikke tale om partikler og tomrum, men der er tale om partikler og bevidsthed. Og det er bevidstheden, der styrer partiklerne. Og Martinus arbejder med 6 forskellige grundenergier, og på det næste symbol, symbol nummer 46, har Martinus så vist nogle af de bevidsthedsenergier, som er i tomrummet. Og her længst til venstre herude, hvor vi har hovedet, det er jo så altså farvet grønt. Og i Martinus' symbolteknik, så står den grønne farve for intelligensen. Hjernen er gennemsyret, overskygget eller gennemtrængt af intelligensen. Og så har vi her med den gule farve, det er så hjerte og lunge og hele blodsystemet, det er overskygget eller gennemtrængt af det, han kalder for følelsesenergien. Det er også en kærlighedsenergi. Og her over mave og tarm og fordøjelsesorganerne har Martinus tegnet den orange farve, og det er en eksplosiv energi, som han kalder for tyngdenergien. Det er den, der ligger bag det dræbende princip, det er den, der ligger bag dyreriget. Men det er jo fordi, at vi i fordøjelsen og stofskiftet skal have nedbrudt en lang række molekyler, så det skal være en stærk og en eksplosiv kraft for at kunne fordøje maden. Og med den blå farve har Martinus skitseret intuitionsenergien, og den overskygger, gennemtrænger, gennemsyrer kønscellerne, som er de mest følsomme celler. Og Martinus siger også, at den højeste oplevelse får vi igennem den seksuelle venløsfornemmelse. Men det er i virkeligheden, så at sige, Guds ånd eller den hellige ånd, man oplever ved en seksuel vellyst fornemmelse. I dyreriet, der har man en automatiseret intuition, som kan opleves automatisk gennem kønsorganer. Men senere, det er jo den udvikling, vi er på vej ind i, at vi er på vej til at få en bevidst intuition. Og kunstnere, opfindere og videnskabsmænd, som bliver meget inspireret, har lige starten af denne intuition. Senere kan man få meget store åndelige oplevelser, som Martinus kalder for kosmiske glimt. Og når vi er blevet fuldkomne væsener, når vi er blevet kristusvæsener eller gudevæsener, så har vi altså fået kosmisk bevidsthed.
Og så har Martinus her med den indigo farve skitseret af mineralriget, og det er så alle de mineralske regioner, vi har. Hår og negle, knogler osv. Og så hud og muskulatur er overskygget af instinkt, og det betyder, at det går altså meget automatisk. Martinus har så givet eksempler på, at hvis vi tænker på en forkert måde, så bliver disse energier forskubbet og kommer ind i forkerte områder. Og det er den dybeste årsag til sygdom. Martinus mener kort og godt, at al sygdom skyldes fejltænkning. Al sygdom skyldes kortslutninger i tankeverdenen. Og han har ligefrem formuleret det så enkelt som, al sygdom skyldes mangel på kærlighed. Altså mangel på næstekærlighed. Men der er det jo sådan, at Martinus har udvidet næstekærlighedsbegrebet meget ved at sige, at dyrene, det er også vores næste. Han anbefaler vegetarisme, og at vi ikke bruger dyrene som arbejdsdyr og så videre, at dyrene skal have et dejligt og et frit liv. Og også, at vores organer, vores celler og hele molekylverdenen, atomverdenen, det er også levende væsener, som vi skal behandle kærligt. Og der kan være mennesker, som er meget kærlige mod mennesker og mod dyr, men alligevel er de syge og elendige. Og det er så fordi, de har overset det tredje område med kærlighed til mikrokosmos. Og det er jo det, at vi kan forpeste vores mikrokosmos med røg og tobak og alkohol og narkotika og eventuelt andre giftstoffer. Men det, der har størst indflydelse på vores mikroverden, det er jo altså tankerne. Og Martinus har tegnet i symbol nummer 65, hvor han viser, hvordan disse energier er kommet ind i forkerte områder og kan forårsage sygdom. Og hvis vi kigger her på maveområdet, hele dette område, det skulle jo være orange, men nu er der altså trængt noget gul energi ind. Der er kommet noget fra følelsesområdet ind i maveområdet. Og det vil altså sige, at man kan have været stresset, man kan have været nervøs, man har fået alt for meget følelsesenergi ind i systemet, og det går ned i maven. Og så kan man eventuelt få mavesår og tarmkatar og mavesygdomme et sted i et foredrag, siger Martinus. Hvis en mand bliver forfremmet og får en stor stilling, så bliver han nervøs og stresset, og efter 2 år får han ondt i maven. Og egentlig begyndte denne sygdom, da han blev forfremmet, men ved at han i 2 år har været stresset og nervøs, så er de psykiske energier kommet i ubalance, og så til sidst så får man sygdom. Han taler om, at der er et årsagsstadium og et virkningsstadium. Selv kan jeg godt lide at kalde det for årsagsstadiet og symptomstadiet. Så sygdommen startede, da han blev stresset og nervøs, og så kom symptomer, da han fik ondt i maven. Her på dette symbol har Martinus givet et eksempel på mange sygdomme. Her har han blandt andet vist, at tyngdenergi, den eksplosive energi fra maveområdet, er gået ind i følelsesområdet, altså i hjerte og lunge. Man kan måske få en lungebetændelse ved, at man er for vred eller for kolerisk. Man kan få hjertesygdomme, man kan få sygdomme i blodkredsløbssystemet på grund af det. Og her har han vist, at her skulle det være helt grønt, og der er der så altså gået noget intuitionsenergi ind i det. Og det kan være tale om nogle seksuelle spekulationer, som har ført en ud i nogle seksuelle perversiteter. Fordi det er jo bedst, når det seksuelle liv går sådan nogenlunde af sig selv. Men man kan altså godt blande for mange spekulationer ind i det. Så det er altså ikke bare fysiske sygdomme, der opstår på den måde, men også psykiske sygdomme. Så det her, det er jo et menneske, som er meget sygt. Og så har Martinus tegnet symbol 66, og der viser Martinus, hvordan mennesket er i det mest fuldkomne tankeklima, det kan have på det nuværende udviklingstrin. Og her ser vi jo så, at det her det er ren gul farve, følelsesenergien er holdt på plads, tyngdenergien er holdt på plads, intuitionsenergien er holdt på plads, og her ser vi så, at hukommelsesenergien og instinktenergien er også holdt på plads. Det er den største sundhed. Og så har Martinus øget lige en enkelt ekstra detalje på dette symbol, i det han taler om, at alle levende væsener har 2 seksuelle poler, en maskulin pol og en feminin pol. Og hvis man spørger, hvad er forskellen på dyr og mennesker? Jamen forskellen er jo intelligensen, det er intellektualiteten. Menneskerne er jo dyrene langt overlegne i kraft af deres intelligens og deres intellektualitet. Og der taler Martinus altså om, at den seksuelle pol, det er den primære pol, og den nye pol, den sekundære pol, det er den intellektuelle pol. Og disse 2 poler, de er så ved at forbinde sig ved, at der er nogle psykiske nervetråde, der er ved at vokse sammen.
Og når de så engang vokser sammen, så bliver man altså dobbeltpolet. Og det er måske den største overraskelse i Martinus' verdensbillede. Det er, der har været mænd og kvinder, der er mænd og kvinder, men der vil ikke blive ved med at være mænd og kvinder. Der vil opstå et nyt køn, et tredje køn. Og det er så altså et dobbeltpolet køn, som Martinus kalder for rigtige mennesker. Men indtil videre, så er vi jo ligesom sfinksen. Altså, vi er jo altså halvt dyr og halvt menneske. Men pointen med livsløst og unaturlig træthed, det er, at man må holde op med negative tanker, hvor man er sur og vred og utilfreds med tingene. Martinus formulerer det så enkelt på et vist sted. Hvis man er utilfreds med livet, så har man en forkert holdning til livet. Og det, der drejer sig om, det er at forstå, at alt det ubehagelige, man oplever, det er en fordel for en selv, fordi man lærer noget af det. Og i naturvidenskaben taler man om tilfældigheder, men Martinus taler om, at alt i livet har en mening, det har et formål, det har en intention. Og det lyder måske mærkeligt, at trafikulykker og sygdom og lidelse har en intention, har et formål. Men det er altså, at man skal få virkningen af de energier, man selv har sendt ud, for at man kan justere sig. Det er en slags feedback. Plus, at når man får disse ubehagelige virkninger tilbage, så får man medfølelse, og så får man medlidenhed. Og det, der så giver livsmod og livskraft og livsløst, det er, at man kommer ind på tanker af, hvor er det dejligt at leve, hvor er jeg glad for, at jeg eksisterer. Man skal være taknemmelig for livet, og det er jo suverænt, hvis man kan få den holdning, at man er taknemmelig for alt det behagelige, man oplever. Det er jo nemt nok. Og så er kunststykket jo at lære at være taknemmelig for alt det ubehagelige, man oplever. Og så begynder man jo at opdyrke en mental suverænitet, som gør, at man kan være glad og tilfreds med alle ting. Så vejen til livsløs, livsmod og livskraft, det er altså at få denne positive holdning, som jeg mener, man kan få i en hjælp til at få ved at studere Martinus' kosmiske analyser.